geder er generelt gode til ret meget. Altså, det er... Det er talentgeden måske. Okay. Ja, det kan egentlig godt være. Den, altså, de er ret kloge geder egentlig. Jeg tror ikke, det er en ged, du vil putte en livreddervest på. Jeg vil i hvert fald ikke satse mine penge på, at den lå på topplaceringen derindenfor. Vil folk lige nå at spise i vand? Det er end de er vant til, kan jeg forestille mig. Meget charmerende. Det var lige en elefant, der skulle have lidt luft der. De er hurtige. De kan løbe ca. 40 km i timen, så der er lidt fart på dem. Trods det, at de alligevel render rundt med en 4-5 tons. Jeg tror hurtigt, de vil løbe trætte. Altså igen, de har vægten rimelig meget mod sig til at hoppe på en trampolin i hvert fald. Det tror jeg ikke, den vil gå specielt godt med sådan en som Bibi, der står bagved her. Den befinder sig størstedelen af sit liv oppe i træerne, og der hvor den er god, det er på armene. Altså, den har virkelig nogle kraftige overarme, men benene er slet ikke dimensioneret til at skal løbe rundt ned på jorden. Så lige nøjagtigt i løbet, der vil den ikke komme til at score særlig mange point, det er helt sikkert. De har nogle ordentlige stænger, de kan sparke med, altså der er kraft på. Et girafspark kan slå en løve ihjel, så de skulle nok kunne sende bolden i målet. Men det der med koordineringen af benene og håndbold, det er ja, pas, den tror jeg ikke, de vil være så stærk på. Dyrene er kloge og intelligente, men også mennesker har bare en lidt hurtigere tilgang til at tilpasse os nye miljøer, så måske det nok bare er bedst, at det er også mennesker, der holder det. Plus at det kunne hurtigt gå galt med alle de dyr i byen.